Velkommen til denne syvende lektion i deskriptiv statistik i Excel. Og nu skal vi til at kigge på nogle ugrupperede data. Det vi kigger på, det er, at vi kigger på nogle karakterer. Og de går fra minus 3 til 12. Og for hver karakter, der har vi registreret en hyppighed. Altså hvor mange gange er den her karakter givet. Det første vi skal beregne, det er, at vi skal beregne en sum. Og så hvor mange karakterer er der givet i alt. Sum. Og så markerer vi cellerne. Vi kunne også have skrevet fra C3 kolon til C9 og sat parentes om det. Og vi kan så se, at der i alt er givet 323 karakterer. Og det tal, det skal vi bruge, når vi skal beregne frekvensen. For der tager vi så hyppigheden af karakteren minus 3 her, delt med det samlede antal givet karakterer. Og på den her måde kan vi så få frekvensen frem for karakteren minus 3. Og tilsvarende kan vi gøre for de andre karakterer. Antallet af karakterer, som er givet for karakter 0, 47, delt med det samlede antal karakterer. Og så kan vi se, at frekvensen for karakter 0 er 0,15, eller 15%. Og tilsvarende gør vi så for de andre karakterer, og der gør vi lige lidt lille trick. Vi siger karakteren delt med det totale antal karakterer, og så siger vi, at det skal altid være det totale antal, det skal altså altid være 10. C10, som der divideres med, og det gør så nu, at vi nu kan kopiere den ned. Det gør man lige ved at dobbeltklikke hernede, så kopierer den hele vejen ned. Og det vi kan se her, det er, at den slutter på 1. Så fjerner den lige desværre celleformateringen, kan I se her, den her streg, jeg havde lavet her. Så den må man så gå ind og lave igen herinde. Teksten, topkanten, den skal være tyk. Sådan. Godt. Og det var frekvensen. Hvis man vil have den i procent eller med et færre antal decimaler, så har man muligheden heroppe for her at reducere antallet af decimaler. Det er jo typisk ikke være fornuftigt med så mange, og vi kan også omregne det til procent, og så sige, at vi vil have lidt flere decimaler på. Vi kan også. Ja. Og så kan vi altså se, hvor mange procent, der er givet af den enkelte karakter. Og det var alt for den her lektion.